En smuk bog fra et følsomt sind. Det er på mange måder beskrivende for Harald Eivind Sobbes netop udkomne bog Det er en kunst at leve livet. Og så alligevel ikke i sædvanlig forstand forstås. For bogen har med sit afsæt i en kræftsygdom et bid og et selvoplevet vid, der viser sig i digtene, der følger med de mange smukke billeder fra Harald Eivind Sobbes hånd. Hvornår er det, Benu? Hvornår er tiden til rejse? En invitation. Jeg skal nok komme. Du har bare glemt dato og klokkeslæt. Det jeg har villet med det her, det er jo også at fortælle, hvad er der sker op til. Så ser vi her en tidsfrist på, hvornår det er, vi skal herfra. Men i hvert fald snart. Hvad er der sker inde i en? Hvad er der sker med i en? Men det er jo vel også fordi, at det er jo de tanker, du dukker op, når man har ikke så lang tid tilbage. Så har du jo ligget og tænkt mange tanker om det, der var engang. Og det er det, du også har skrevet om. Så da jeg skrev om... Men det er ikke det, der er skrevet i de 3 måneder her. De tanker, der er dukket frem. Og det kan så godt være, at det er... af oplevelser fra tidligere, men ja, det er det, der er kommet. For eksempel havde jeg kommet fra en alkoholiker stærk hjem med vold og sådan noget, og hvor min farmor har været mit holdepunkt i mit liv. Så hun er jo med flere gange i nogle af de digte her, så at jeg ønsker, at der bare kunne være en lille gærdesmutte i hendes have. Jeg søger skjul i farmors have. Den er så dejlig. Den er så fredfyldt. Her må man være den, man er. Jeg elsker at ligge under æbletræet. Så kommer du, du lille gærdesmutte. Du synger for mig. Du danser for mig. Hvem er du? Jeg rejser mig, og vi danser sammen. Vi kendte hinanden i et tidligere liv, siger du. Du er så lille og så skrøbelig. Gid jeg mig en gærdesmutte, så fløj jeg min vej sammen med dig. Men Harald, du har jo også som sådan en kammerat, der har fulgt os, og især dig jo, OCD-angsten. Angsten har især kørt på sygdom. Ja. Den har du også gerne vil beskrive lidt i den her bog med nogle digte og fortællinger. Hvordan det er at leve med det. Samtidig med, at man så også får så alvorlig en diagnose. Ja, og det håber også, at man kan fornemme ud af de her digte, hvor hårdt det egentlig er at have OCD-angst med. Så det er en følgesvend for livet. Så det har været svært at have den med som ekstra bagage altid. Ja. Og det tror jeg faktisk, at der er ret mange, der forstår eller ved, hvordan det er. Når du siger OCD, så forbinder jeg det jo med tvangshandlinger, man gør. Ja. Men så forbinder du det også med angst. Kan du prøve at forklare lidt? Jamen angst, altså, for eksempel ved, at vi nu skal sidde her og snakke sammen her, så skal jeg helst vide med mig selv sådan, hvor er der sidder bedst hen, uden at der ligesom får angst og får klaustrofobi og må væk herfra. Så nu har jeg valgt at sidde her, men måtte alligevel smutte lidt, inden vi gik på. Så sådan en ting, blandt andet. Det kan også være, for eksempel, da min første barnebarn blev født, der var dødfødt, og hvor... at vi var på stranden, og hvor en af de ritualer, som man kan have, det er, at jeg skal finde 3 søpindsvin. Og hvis jeg kan det, så bliver det så positivt. Så vil Natasja have, at hun var hjerneskadet. Og det var hun så heller. Du fandt 3 søpindsvin? Jeg fandt 3 søpindsvin, men det kunne, som du siger, det er nu svære trin, dansetrin at tage.
på stranden. Hver gang vi er på stranden, ja, så tager vi de der dansetrin, hvis du først begynder at gå efter søpindsvinene. Ja, kan vi ikke komme hjem, før de er samlet det kan tre stykker? Så skal det. Nogle gange har jeg da tænkt, altså førhen også, at når du havde ondt, du kunne godt få en prut, der sad skæv i maven, til at blive til alverdens tumor eller værre ting. Ja. Altså, det er sådan, tankerne de flyver langt ud, hvor det er aller værst. Men lige pludselig, så sad du der i det aller værste. Det som altid havde været din frygt. Det var jo sygdom, altså, hvor jeg har altid kunnet løbe fra de ting, som jeg har været bange for. Eller i hvert fald prøve at gøre. Men her sad jeg fast. Ja. Og kunne rende fra det her. For den prostatacancer, den havde. Og den må der forholde mig til. Så det har jeg så gjort på bedst mulig måde. Jeg har også ligesom gjort op med, hvordan er det, når jeg skal dø, hvordan skal jeg dø, og hvad skal der ske med mig bagefter. Så jeg har en god måde at tage sig selv for at bearbejde alt det her på, trods det, at jeg har haft OCD. Så det har da hjulpet også på den, kan man sige. Og jeg havde også haft en drøm om, eller og gerne ville finde ud af, hvad hospice var. Om det var der, at jeg skulle tilbringe den sidste tid. Og derfor så fik vi så lavet, så vi fik sendt sådan en ansøgning afsted. Og der skal man visiteres til, og det blev jeg så visiteret til. Og heldig, som vi var, så blev der hurtigt en plads ledig, og vi fik simpelthen den allerfineste og bedste stue på en hjørnestue inde på hospice med store vinduer og lys. Og hvad var dine forventninger, før du kom dertil? Jamen, mine forventninger, de var jo sådan, det skrev også om i bog, at det er mere noget dystert, man tænker, når man tænker hospice er noget mørkt, og det er dødens foregår, og her sker der ingenting. Det er grå, og det er trist, og alt sådan noget. Men det vil jo sige, at da vi fik den her stue, det er jo gammel epidemibygning, der er lavet om fra gammel tid ved Skive sygehus. Så spurgte vi efter, om vi måtte tage vores atelier med ind på hospice. Og det måtte vi, så vi tog alle vores atelier med. Over malegrej og lærred og malt og malt og malt, og det var så skønt. Og vi kunne blive passet op, hvis det var det, vi ville. Hvis vi ville have en gang jordbærød, så kunne vi faktisk ringe med klokken og så spørge, om vi måtte få det. Det var virkelig service. Service på med mad, og hvis der var noget specielt, du ønskede, kunne du sende en ønske ned til kokken. Og mig, der er rigtig madglad, var det jo rigtig godt for. Og jeg fik lov at sove ved siden af dig i min seng. Så vi boede deroppe i 14 dage. Og da vi skulle derop, der havde jeg det også sådan, at jeg ville ikke derop. Halvdelen af mig, vi skulle ikke på hospice. Ikke endnu. Jeg var virkelig, virkelig ked af at skulle ind på hospice. Fordi der tænkte jeg også, det var jo der, man afslutter alting. Men jeg har også lært en hel masse af det forløb, fordi det var rigtig stort. Du blev der blev talt meget af dig, men det blev der bestemt også af mig. Altså, der var jo personale til at snakke og høre, og jeg kunne få lov at udtrykke alle de følelser og tanker, jeg også gik med. Og det blev modtaget og rummet, og jeg kunne være, fordi vi kunne jo vaske tøj deroppe, og det prøvede jeg også at gøre, men det var jo ikke længe, så fandt jeg ud af, at hvis jeg ikke var nede og hente det med det samme, så havde de lagt det sammen for os også. Altså, der var virkelig service på. Og god mad, hvor vi tit har vi siddet under stjernehimlen og spist rigtig god. Ja, jeg tænkte, at der er sådan en stjernehimmel, der er lavet nøjagtigt, som var den rigtige stjernehimmel. Og den kunne vi spise, og jeg kunne invitere Kirsten ud. Så vil du med ud og spise i aften under stjernehimlen? Ja. Det var
fantastisk. Ja, det var... Og det var jo når vores hus nede i SDCL, når vi sad på terrasser der og spiste med den samme stjernehimmel. Også, det var også den, der var der. Det var jo... Det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Og så vi fik lavet 23 billeder på vores hospice. Og mange af dem er nogle af dem, der hænger her. Mm-hmm. Så der var der bare gang en, kan man sige. Vi fik den omsorg og kærlighed, der skulle til, eller ikke kærlighed, jo, jo menneskelig omsorg. Faktisk, hvis man kan sige. Ja, og, ja, og det gjorde jo, at vi så kunne være, og du kunne få flere kræfter. Ja. Og så kunne vi male, og selv om natten stod vi op og kiggede på malerierne og malede videre, fordi vi kunne ligge og kigge på det hele tiden. Vi lå lige ved siden af det. Ja, det var en nat også, en periode, der havde rigtig svært ved at sove om natten. Og det tror jeg mange, der står for at skal dø, kan have den angst, der både for mørket og det, der falder på. Der er en nat, hvor der synes, at der hører en solsort, der sidder og synger. Og tænker, at det kan da, det passer da klokken 3 om nat. Og så gik jeg hen og lukkede vinduet op, og ganske rigtigt, så sad der en solsort lige uden for mit vindue, og sang simpelthen, som om det var sommer. Mm. Ja, den øvede sig, det her, det var bare klar sang. Så det var rigtig flot. Ja. Det er i hvert fald ikke svært at komme på hospice længere overhovedet. Nej. Det er et fint sted, et rigtig godt sted. Det kan vi anbefale. Ja, det kan vi anbefale til alle, der har brug for det, at det er et fint sted. Ja. Når mørket falder på, så bliver jeg bange, som om jeg bliver fanget. Mørket omslutter mig. Jeg går i panik. Hvad må mørket dog kan bringe? Jeg hører en solsort. Jeg må være faldet i søvn. Solsortet synger der ikke klokken 3 om natten. Jeg lukker vinduet op, og det er ganske vist. I træet udenfor sidder herr Solsort og synger om forår og sommer. Han øver ikke. Han er klar. Vi hilser på hinanden. Så frisk og frejden er den lille han. Det kan da være svært. Og skal sige farvel. Det er svært. Det synes også, det er noget af det allersværeste, når der kommer nogen, der decideret kommer for at sige farvel. Mm-hmm. Ja, det er noget, jeg har hørt og skal tage. For eksempel så havde min datter taget med børnebørn med herude, at nu skulle de med ud og sige farvel. Og hvor jeg havde haft det rigtig skidt. Kom indenfor, du kan bare have sat dig, Jytte. Jeg var lige at sige. Ja, dengang de skulle sige farvel. Ja, hvor de så skulle sige farvel til mig. Fordi jeg havde det så dårligt. Men de kunne jo forstå, så at jeg blev ved med at være i livet. Så var det jo mærkeligt at have sagt farvel. Så hvornår siger man farvel? Ja. Ja, det synes jeg er en stor spørgsmål. Men her der vil vi helst... Vi siger ikke farvel, vi siger på gensyn. Ja, vi mødes et sted derude. Ja, det gør vi. Kan man sige. Vi tror på flere liv, og vi tror på, at vi mødes igen. Og vi har været mødtes mange gange før. Ja. Og det gør vi også igen. Ja. Her ved siden af, der har vi et maleri, du er i gang med. Ja. Har du lagt mærke til, at der er nogle emner, der sådan presser sig på, og der skal nå at komme ud? Nej, ja. Altså, jeg kan jo se, at den serie, jeg har haft gang i den sidste tid her, der er noget specielt ved, når man sådan kigger efter. Så er det noget, jeg plejer at gøre. Farverne har ændret sig. Men heldigvis er det jo så til det varme. Og det er jo der kan jo mange måske så tænke, at det ville være mørkere. Ja. Men det er det ikke. Det er til det varme. Men også hvis man så kigger rundt på alle billeder, så er der en vej. Jeg har en vej på hver billede. Og hvorfor er det lige, at jeg har en vej med? Ja. Hvor fører den hen?
kan gå rundt og tælle, de er der. Og det har jeg stadigvæk her. Jeg havde faktisk tænkt nu her, at når jeg nu gik i gang med det her billede, fordi det er noget, jeg bevidst har gjort, at så, man så ville jeg bevidst lade være. Men alligevel, så er den der. Den presser sig på. Den anden, den anden før. Den vej, den så, vil med. Ja. Så må vi håbe, at det er den vej, jeg skal tage. Lad det gå. Jeg har afklaret mig med, hvordan det hele det er, så det er noget, der er. Jeg har nogen en dårlig smag i munden, så det er sådan, og sådan er det. Jeg synes, jeg har så mange valgmuligheder, så det har været at leve intens, mere intens. Det jeg kan, og det jeg gerne vil nå, og så være i det, jeg gerne vil nå. Gør det. Det er at være her nu. Ja. I det nu, der er. Det er det, det handler om. Det er det, det handler om. Og det vil jeg så også sige, at de her 3 måneder, selvom de har været rigtig, rigtig barske, så har de også trænet, i hvert fald mig, at jeg er blevet trænet i at være til stede fuldt og helt her og nu. Ikke lave alt muligt andet. Bare være her. Ja. Lige her. Det har været en gave. Thank you.